Drukner du i leads, så har jeg løsningen til dig. Prøv at se med her. Så snart kunden tilmelder sig, sendes der automatisk en bekræftelse via sms eller mail. Her ses leadsystemet. Automatisk kommer det nye leads ind. Her ses kundens oplysninger. Herefter forsøges prisen at findes manuelt ved hjælp af foto. På skråfoto kan vælges forskellige verdenshjørner, så man kan se huset. Når vi har gjort det, kan vi gå ned og se, hvad kunden har skrevet. Eventuelt kommentar. Vi kan skrive noget, vi skal huske næste gang, og huske hver gang. Det her det er målrettet vinduesbusser, men kan også være mange andre brancher. Så går vi ind og retter prisen. Det kunne være, at den skulle være 250 kroner for det her tilfælde. Indvendig vask vil vi ikke tilbyde her, og solcellerne de skal koste. Herefter går vi op og trykker robot send tilbud, og så er det sendt afsted til kunden. For eksempel via sms og mail. Hvis kunden ikke reagerer inden for x antal dage, kan der sendes en opfølgning. Dette udsendes helt automatisk. Accepterer kunden tilbuddet, går det ind og vælges, og der sendes automatisk en besked til kunden, samtidig med at de oprettes i ens kundesystem. Det kunne være Previsto eller Squizbiz. Nu er kunden oprettet automatisk, men I skal selv ind og vælge den bedste dato for første besøg. Nu har vi set en automatiseret løsning, men jeg kan skræddersy det til din virksomhed. Så book en uforpligtende samtale. Jeg glæder mig til at hilse på dig.